vidste, jeg sendte ind, at de kaldte dem brevduerne, fordi de vendte altid tilbage med usvigelig sikkerhed. Det forekommer faktisk, at du må have haft meget drive og meget optimisme, eller passionen har været så stærk, at det har været så betydningsfuldt for dig, at du var simpelthen nødt til at gøre det. Ja, men jeg har jo aldrig gjort så meget, at det var et offer. Fordi på et tidspunkt, så, nu en figur som Svend Engelund, der er også købmandsuddannet, han sad lige pludselig en dag på kontoret og sagde, at det her, det gider jeg ikke, smider det hele frisk på akademiet. Så noget gjorde jeg jo ikke. Jeg gjorde heller ikke det, som jeg blev opfordret til fra X-skolen. Da X-skolen blev dannet i 63, der fik jeg en opfordring til at slutte mig til det, og det kunne jeg have gjort, og det ville jo være spændende at være taget til København og blæse på alt det der, finde ud af det på en eller anden måde, og være med i det miljø, hvor det virkelig sneede, og hvor alt foregik. Og det er slet ikke til at vide, hvad du kom ud af det. Jeg havde formodentlig knækket halsen, som hun også siger om X-skolen. Altså, det var et meget hårdt miljø. Hvis ikke man havde en voldsom ryggrad, så knækkede man halsen på det. Så det ved jeg ingenting om. Men de der virkelige udfordringer, det vil jeg udenom. Jeg søgte jo sådan den pragmatiske løsning hele tiden. I 1973, der får du så din cand.mag.uddannelse. Du er cand.mag i historie og kunsthistorie. Ja. Og samtidig så deltager du i Charlottenborgs forårsudstilling. Det er også der i 73, at det nyrealistiske maleri virkelig begynder at gå igennem, og hvor du også finder i hvert fald den stil, som du bliver kendt for på det tidspunkt. Ja. Hvordan kommer det til at falde i hak, alle de der ting? Ja, det ved jeg ikke. Det var jo noget af en åbenbaring lige pludselig. Det kom allerede i 70 med den amerikanske nyrealisme, og det var lige pludselig meget, meget spændende, at man kunne dyrke illusionen fuldstændig uhæmmet til en mindste penselhår. At nu var det ikke flovt at få noget til at ligne. Det var vi jo nogle stykker, der var meget optaget af. Strøbæk og efterhånden også Søren Elgaard og Bjarke Rehn Svendsen og sådan noget. Det var meget spændende. Så det passede jo meget godt, og så var man altså lige pludselig inde i en stil, som var lidt moderne, var man kommet pludselig, og så gik det jo sådan set lidt af sig selv. Jeg blev ret hurtigt, sådan fik min egen stil, for jeg kunne ikke bruge nyrealismen, sådan som man nu brugte den med foto som fotorealist, men der var jo elementer af det, der lignede det nyrealistiske. Og så er der en lille detalje mere, der er meget interessant, hvorfor nogen fik øje på mig. Så jeg debuterede faktisk der, da det som blev alvor, i 71 på Kunstnernes Påskeudstilling foråret, med 2 skæve billeder. Fordi jeg lavede nogle skæve rammer dengang. Jeg havde sådan en forestilling om, at den komposition, der var, der kunne godt kræve nogle lidt uregelmæssige rammer. Og det var noget, man lagde mærke til. Det er ham med de skæve rammer, og det var jeg egentlig kendt for i nogle år. Det er ham med de skæve rammer, og jeg dyrkede det en del. Så den lille opfindelse med de skæve rammer har også spillet en eller anden rolle for overhovedet at blive set. Så du var heldig, Jeg var heldig, ja, og kom til at slå en put, som altså blev bemærket. Men allerede året efter i 74, der beslutter du sammen med Lisbeth, din kone, at I vil hjem. Ja. Hvorfor egentlig? Det gik jo egentlig meget godt dernede. Jo, det gjorde det sådan set. Nej, det vil jeg nu ikke sige, fordi vi var det var jo lidt turbulent alt sammen, hensyn til at finde job og sådan noget, så vi havnede i Horsens på et tidspunkt i et parcelhus ude i et nybygget kvarter, hvor vi befandt os. Rigtig elendigt. Det var sådan noget så rædselsfuldt, men nu har jeg da prøvet det, og det var jo den periode, hvor jeg malede så mange parcelhus. Det var sådan mere for at besværge fænomenet.
Nej, vi vil gerne have noget andet at bo i, og så sker det, at min far pludselig bliver syg, og så er der udsigt til, at vi kunne komme herop og så overtage den lille gård der, og så bo der simpelthen, og det var nemt